Forfatterens egne afsluttende bemærkninger. Det er væsentligt at være opmærksom på, at vores underbevidsthed håndterer 11 millioner bits information i sekundet, men kun videregiver 4500 bits data til bevidstheden inden for samme tidsramme. Vel at mærke hovedsageligt bestående af negative budskaber. Eftersom den ikke bearbejdede datamængde er så voldsomt stor, må det kunne lidt malerisk antages, at der i den ubearbejdede informationsmængde er lige så meget lort, som der er lagkage. Og hvad vi vælger at sætte tænderne i, er helt op til os selv. Afledt heraf er det derfor utrolig vigtigt, at man som kommende iværksætter er opmærksom på, at vores eget narrativ, altså den historie, vi fortæller om os selv, til os selv, om hvem og hvad vi er altafgørende for de valg, vi træffer. Og som følge heraf er motivation af væsentlig mindre betydning for, om vi når vores mål. Ifølge lektor hos det sundhedsvidenskabelige fakultet ved Aalborg Universitet, Mathias Christiansen, er motivation for amatører, da motivation er en emotionel størrelse, som maksimalt holder et halvt år. Det, som er afgørende for, hvilke valg vi tager på den lange bane, er derimod vores personlige narrativ. Denne problemstilling bliver landets fitnesscenter konfronteret med hver eneste januar måned, hvor folk møder stærkt motiveret op for at komme i form. Men i takt med månederne går, falder antallet af aktive medlemmer ligeledes. En omstændighed, som skyldes, at motivationen aftager med tiden. Hvilket skal sammenholdes med, at mange af os har et personligt narrativ, hvor vi ikke selv ser os som værende atleter. Dette gør sig ligeledes gældende for mange iværksættere, som i starten er stærkt motiveret af at opnå den hurtige gevinst. Men hen over tid mister lysten som følge af den udeblevne succes. Har man derimod en selvforståelse af at være iværksætter, er sandsynligheden for, at man bliver ved mange gange større, blandt andet fordi ens virkelyst ikke er afhængig af ydre omstændigheder. Her kan der hentes inspiration i fortællingen om Thomas Edison, hvis narrativ det var, at han blev ved med at kæmpe, til han nåede sit mål. The trouble with other inventors is that they try a few things and quit. I never quit until I get what I want.